Big Brother startede i den uge som en politistat, hvor betjentene Dennis og David skulle holde ro og orden. Men David var selv med til at bryde freden, da han og Ronny røg i totterne på hinanden, og begge blev smidt ud. Hvad der egentlig skete, det finder vi ud af, når de i aften kommer her ind i studiet. Og så er der selvfølgelig også de tilbageværende beboere. 3 af dem bliver nomineret i aften, og for en af dem, der slutter Big Brother 2013 i aften. Hvem? Det bestemmer du, så lad os se at komme i gang. Velkommen til Big Brother Live. Mit hjerte kalder på dig. Efter David og Ronny blev sendt hjem, faldt politistaten, og demokratiet blev indført. Nu skal I stemme hver dag. Men ved at makulere dokumentet, kunne en beboer tage magten og frede sig selv og nominere en anden. Jeg synes bare, du skal tænke dig om i hvert fald, Silas. Silas følte sig så truet, at han tog en fredning og nominerede Lene. Det skabte rigtig dårlig stemning. Jeg håber, du har det dårligt med dig selv. I er 4, som der ikke vil stemme på hinanden. Nej, Silas, fordi det er lige så meget gået op for os andre, at det her spil, det er fucking gået i gang. I går prøvede Big Brother endnu en gang at indføre demokrati. Men det holdt ikke længe. For Tariq tog hurtigt magten og fredningen og nominerede Camilla. Tænkte jeg nok. Så de fredede er Silas, Tariq og Tanja, der fredede sig selv i sidste uge. Og de nominerede er Lene og Camilla. Men der skal findes endnu en, og der kan kun vælges mellem Dennis eller Bjørn. Eva gospel Hvad der los? Det var bare det. Så var homoerne amok i køkkenet. Men altså... Jeg synes faktisk ikke så meget, at man kan mærke den her nomineringssituation inde i huset. Hverken på de andre beboere eller mig og Dennis imellem. Vi er meget civiliserede mod hinanden. Og jeg ser sådan set ingen grund til, at det skal ændre sig. Hallo? Your future so unclear. What's left of your career now? Det er spændende at se, hvad dagen bringer. Ja. Jeg tror desværre ikke, der sker så meget andet end den der. Så man kan nok blive. Nok, det er det samme igen. Det tror jeg. Må der ske noget mere. Jeg kan ikke se, hvorfor de skulle ændre den. Beauty school dropout. No graduation day for you. Beauty school dropout. Missed your midterms and flunk shampoo. Well, at least... Jeg kan rigtig godt lide at lægge make-up, fordi det er en stor interesse, jeg har. Jeg bruger sindssygt meget min fritid på at gå ind og lære nye teknikker og se på videoer på, hvordan man lægger forskellige typer make-up. Men Dennis kan jo rent faktisk rigtig godt lide. Det kan jeg også. Jeg kan også rigtig godt lide dig. Så jeg synes, det er jo lortet situation også. Altså... Ja. Altså, jeg vil sige, at der har været rigtig mange ting med Camilla, men... Nå ja, men... Jeg vil sgu også sige, hvis hun ryger nu, ikke, så bliver det satme mærkeligt. Jeg tror, vi alle sammen vil blive ramt af, at hun ikke er her. Altså, hvis hun skulle ryge, så tror vi alle sammen vil kunne mærke det rigtig tydeligt. Det er, fordi hun er sådan til stedeværelse. Ja. Jeg tror, vi alle sammen vil sidde og mangle, okay, nu kunne Camilla godt komme med en eller anden mærkelig kommentar, eller et eller andet, ikke? Altså... Det har jeg egentlig aldrig tænkt over før nu. Nej. Nej. Det er det mindre, der kommer gæster, ikke? Ja. No graduation day for you. Beauty school dropout. Missed your midterms and flunk shampoo. Well, at least you could. Jeg bruger nok også over en time på det, fordi jeg bare sidder sådan og hygger med det. Så på et eller andet facon, så ved jeg ikke, om jeg også er overrasket over, hvor godt jeg selv tager det. Altså, jeg troede, jeg ville have flere sådan, på en eller anden måde kvaler på nuværende tidspunkt, altså efter 2 måneder, ikke? Ja. Men
Der er sgu ikke det store. Vi har også hinanden. Det er rigtigt. Altså, vi er fandme gode til at bruge hinanden, synes jeg. Lige på trods af i søndags, der var vi knap så gode, men ellers har vi... Vi har hinanden at snakke med om. Vi er alle sammen i samme båd. Altså, vi ved, at vi er der for hinanden på den måde. Lige præcis. Hvis man lige har brug for en tuder, så tager man bare en tuder. Beauty school dropout. No graduation day for you. Beauty school dropout. Hov, en fræk missekat. Jeg ved godt, jeg bliver sort, jeg fjerner det bagefter. Ja, hvad er der sket? Det plejer du da ikke. Nej, men det er nogle gange... Så fucker det op. Nej, det er med vilje. Nå. Det når jeg ikke gider have eyeliner på, så gør jeg lige sådan så, at vipperne bliver helt sorte. Dette er Big Brother. I slusen ligger dokumentet, der er symbolet på demokratiet i huset. Tariq, hent det og placer det i holderen. Længe leve demokratiet. Lige da Tariq han bliver kaldt til slusen og skal hente det her dokument, der bliver jeg sådan lidt... fuck, nu er det nu-agtig. Fordi jeg ikke ved, hvordan Bjørn han har det. Så jeg tænker bare, fuck. Jeg er bare super spændt på det, der skal ske, og nok inderst inde ved jeg godt, hvad jeg har tænkt mig at gøre, men min hjerne kører stadig på højtryk. Det gør den. Tror du, Bjørn han gør det? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg skulle også i tvivl. Men hvis han gør det, så er det jo dig og mig imod hinanden derude. Ja. Det er op til ham, hvad han vælger at gøre. Ja. Jamen altså, stemningen i dag mellem Bjørn og Dennis, den har været en smule anspændt. Dennis, han ved ikke, hvor han har Bjørn hen. Og det ved jeg sådan set heller ikke. Jeg kan ikke finde ud af det. Nogle gange kan jeg ikke finde ud af Bjørn. Også fordi det der med Silas, han var villig til at sælge Julie for at hjælpe Silas. Og det kunne jeg virkelig ikke forstå, at sætte mig ind i. Og det der gør, jeg ikke helt ved, hvor man... Altså om han kunne finde på det der for at sælge dig på den måde. Også fordi det nogle gange virker lidt som om, at han ser hellere Silas blive herinde. Frem for os andre, ikke? Ja. Sådan. Tror jeg også, han gør. Ej, perfekt, så kan jeg også ligge og pille dig. Don't touch me. Seriøst, nippelshår, de voksede fucking stærkt. Really? Men jeg håber ikke, Bjørn han tager den. Jeg kan godt forstå, at du ikke gerne, altså, at du ikke vil tage den. Men jeg er bare virkelig bange for, at Bjørn han tager den. Dette er Big Brother. I lever i demokrati, og nu skal I som fællesskab træffe nogle beslutninger. Nå. I skal tildele hinanden nogle titler, men I skal blive enige om, hvem der skal have hvilken titel. Først skal I vælge lederen i huset. Lederen er den person, der er øverst i hierarkiet, og hvis mening vejer tungest. Hold kæft, den er svær, for det er jo, altså, det bliver vi jo ikke enige om. Nej. Jamen, jeg kan det godt melde ud til at starte med. Tanja? Synes jeg. Jeg synes, Tariq. Det tror jeg. Jeg tager nok også Tariq. Marcel? Dig selv. Men vi skulle jo blive enige. Vi skal blive enige. Så Altså, jeg kan godt hoppe med på Tariq. Altså, ja, men det er Tariq det, eller jeg siger. Tanja var... Jamen, jeg vælger Tariq, og det gør jeg, fordi Tariq han er rigtig god til at holde hovedet koldt under rigtig pressede situationer. Men jeg synes, han er meget diplomatisk og kan se tingene tit også fra andre sider, og ikke en, der har behov for at hisse op. Der skal virkelig meget til. Jeg vælger dig, Tariq, fordi at jeg synes, at ja, du kan se
Du kan se tingene fra flere sider. Blandt andet, da jeg makulerede det der papir, så kunne du både se det fra dem, der var sures side, og du kunne også sagtens se det fra min side. Og ja, jeg synes, du forener folk og fællesskabet. Jamen, det vil hele tiden have været mellem Tanja og Tariq, fordi jeg synes, de begge to har et godt hoved. Tariq er en god mand, har et godt hjerte. Så altså, jeg er meget enig med alle andre. Jeg synes ikke rigtigt, at der er en bestemt, der har en lederrolle, men skal jeg vælge en iblandt os, så må det også være Tariq. Jeg mener også, at jeg vil være god til en lederrolle. Jeg kan også holde hovedet koldt. Jeg mener også, at jeg selv har nogle gode holdninger. Det er jo ikke det, der er spørgsmålet. Spørgsmålet er, hvem der er det. Så vi skal tildele nogle roller, som folk er i forvejen. Jeg har det også sådan, det er meget svært at vælge præcis en lederrolle. Jeg mener selv, jeg kan være. Jeg har da også været det ude i den virkelige verden, leder. Jeg kan være, men er du det? Jeg er det. Jeg er det. Okay, det vil jeg selv synes. Jeg kan se rigtig mange i den rolle, men altså, vi skal vælge en. Ja, og hvis jeg skal se det både fra dem, jeg kommer ud. Jeg har lov til at have min egen mening. Jeg mener også, at jeg kunne klare det. Derfor så... Der er forskellige navne i spil. Hvem er lederen i huset? Tariq. I er blevet enige. Tariq er lederen i huset. I slusen ligger symbolet herpå. Det skal bæres resten af dagen. Selvfølgelig er jeg glad for at blive valgt som leder. Det er meget stort, at alle folk kan sige så mange gode ting om mig. Jo, jeg er stolt, og jeg er bæret. Sikkert symbol. Nu skal I blive enige om, hvem der er taberen i huset. Taberen er den person, der er lavest i hierarkiet, og hvis mening har mindst betydning. Tariq er altså husets leder, men hvem er husets taber, altså den beboer, hvis mening betyder mindst for de andre? Det skal beboerne finde ud af om lidt. Og så skal de også finde den tredje nominerede, som risikerer at skulle forlade Big Brother allerede i aften. Mit hjerte kalder på dig. Kalder på dig. Ja, det er fordi, I ikke fatter det. Jo, nej, men du lytter heller ikke til os. Det bliver lyt. Den stil, som du kører lige nu, den gør ikke noget godt, og den klæder dig ikke. Det er Big Brother. De nominerede er... Nu skal I blive enige om, hvem der er taberen i huset. Taberen er den person, der er lavest i hierarkiet, og hvis mening har mindst betydning. Jeg vil vælge Camilla. Fordi der er mange af de ting, som du siger, som ikke giver helt mening. Jeg har valgt også at tage dig, Camilla. Og det er ikke noget, fordi jeg ikke kan lide dig, for jeg kan faktisk rigtig godt lide dig efterhånden. Det er ikke, fordi det er noget ondt eller noget personligt overhovedet. Altså, jeg føler, fordi man ikke slikker røv på jer, så er puha. Der er ikke noget med at slikke røv. Jo, jeg synes, det er sådan noget. Man har sin egen mening, og man siger det, og så føler jeg bare, at det er noget værre noget. Herinde, der kan man åbenbart ikke mødes på midten. Jeg bliver også nødt til at vælge dig, Camilla, og det er fordi, at når vi prøver at mødes på midten, så gør du det faktisk ikke tit og ofte. Nå, det siger vi. Og skal jeg bare gå til slusen med det samme? Nej, prøv lige vent. Nej, det gider jeg sgu ikke. Nej, men jeg gider slet ikke høre på det, fordi jeg vidste det godt på forhånd. Nu var det lige det der med også at kunne høre på andre. Ja, men det gider jeg ikke lige nu. Okay. Men sådan er det. Prøv at, jeg vil gerne sige, at når du siger noget til mig, så betyder det rigtig meget, og jeg lytter. Ja. Og jeg tager det seriøst, det du siger. Og folk, de sidder ikke og siger det her for at være onde. Hvad vil du sige, Camilla? Hvem jeg vil sige? Jamen altså, jeg vil sige... Jamen, jeg hælder sådan blandt Tanja og Lene, fordi jeg synes, at det virker som om, de altid er fejlfri. Og når jeg taler med dem, så er det som om, jeg får ikke et ben til jorden. Medmindre man har samme mening, som de har.
Men du skal vægte ud fra, hvis mening, der betyder mindst. Ja, men det... Så altså, hvis du tænker, at Lene siger noget til mig, så skal du se, okay, hvor meget betyder, altså, hvor højt vægt er det, hun siger til mig, og det skal du gøre hele vejen rundt, Jamen, og så skal du nå til en konklusion. Jeg har fattet den, men det er ligesom det, jeg har sagt. Kriteriet er den person, hvis meninger vægter mindst i huset. Ja. Og her har jeg 2 kandidater. Den ene, det er dig, Camilla, fordi at selvom du nogle gange har gode meninger, nogle gange har dårlige meninger, så er du den, der bliver lyttet til mindst. Den fordi anden, der er klikker her. Den anden, Jamen, altså, jeg har aldrig været udsat for noget lignende. Hvis jeg må have lov til at tale ud. Ja. Den anden, det vil være Lene. Fordi jeg føler, at du nogle gange hænger der lidt op af Dennis' meninger. Velkommen i klikken. Tak. Jeg synes bestemt ikke, at jeg er Dennis' nikkedukke. Og jeg synes også lidt, det er lidt til grin, at at Bjørn har lidt insinueret det. Vi alle sammen har vores egne holdninger. Det kan godt være, at du ikke synes, jeg har det, Bjørn, men det har jeg. Det ved jeg også godt, du har. Men, altså... men det er måske, fordi du ikke snakker så meget med mig, at du har fundet ud af det. Jeg er ikke nogen lille nikkedukke. Skal man heller ikke være. Ud, og det er heller ikke fordi, at jeg synes, du ikke er en person i din egen ret, fordi det er du. Jeg tror bare mig og Dennis, vi har mange ting til fælles. Jeg tror, vi deler rigtig mange holdninger. Silas, vi mangler kun at høre. Ja, for fanden altså. Som det ser ud lige nu, så er det jo dig, Camilla, som folk lytter mindst til. Men jeg skal også se på, hvordan de andre, fordi hvis det udelukkende var mig selv, så ville jeg ikke pege på dig. Men altså... Det er det ikke. Du beviste jo for eksempel i går... Nå, men altså, jeg har bevist mange ting. Hvis folk ellers bare gider at lukke ørerne op og lukke øjnene op, så kunne de skulle se meget de sidste 2 måneder. Men de lever i deres klikker. Altså, de ser ikke meget. Jo, I gør. Hvem har stået ude til nominering 4 gange, og hvem har stået der 0 gange? Hvis I havde jeres egne meninger, ikke var i klikker hele tiden, så var der andre, der også har stået i glasbordet end mig konstant. Jo, og jeg vil skide på det. Sådan er det. Nej, men jeg skal også give udtryk for, hvad jeg har herinde. Jo, og det er, hvad jeg føler. Fordi var der flere, der Camilla, havde vi kan alle sammen rigtig godt lide dig. Så havde man ikke stået ude i glasburet. Det havde man ikke. Lige nu er et rigtig godt eksempel på, at det er dig, der gør det til, hvad det er. Og det er rigtig, rigtig svært, og det er derfor... Ja, men det er jo fordi, at vi er fejlfri overhovedet. Det er altid. Der er fandme mange fejl med mig. Okay, der er sgu også fejl med mig. Ja, men... klikkerne. Det er klart, der er ikke nogen klikker, Camilla. Ja, det er fordi, I ikke fatter det. Jo, men du lytter heller ikke til os. Det bliver lidt. Jeg synes ikke, det klæder hende at være på den måde, fordi de sidste 2 uger synes alle beboerne, at hun er begyndt at ændre sig meget og har lært hendes personlighed at kende meget mere. Og det er lidt som om, hun ryger tilbage i hendes gamle jeg. Du får ikke mere ret af at råbe. Nej, men I fatter ikke, hvad jeg siger, mand. Det er som at tale til en dør. Nej. Jo, det er sgu. Camilla, det er bare fordi, du er ophidset, og du ikke hører, hvad vi siger. Jo, jeg har hørt, hvad I siger. Men I fatter ikke, hvad jeg mener. Det er det. Jo, men du har ikke ret. Men det mener jeg absolut ikke selv. Men sådan er det med klikker, så kan det ikke være i dit hoved, så skal du også stoppe med at snakke. Jesus fucking Christ, mand. Må jeg låne den lejr? Det er jo bare et godt eksempel på, hvorfor. Og det er det, der er sådan lidt irriterende, at hvis hun nu bare havde taget den helt cool, så havde det bare været sådan lidt, okay, så kan man sgu da se, at hun også... Fordi jeg føler igen, nu er vi tilbage til 0-punktet, og starter forfra. Du har interesse for at lære mig at kende for 2 Oh my god, jeg råber videre. Har de ikke stået og slikket røv på hinanden hele tiden, så har der også været flere ude i det glasburen. Jeg kan ikke tale med nogen, der har været røvhul over for mig det har du da gjort de sidste 2 uger. Det er da gået skide godt. Jamen, jeg har da ikke de har sgu da gået og sagt, Gud, hvor er Camilla egentlig sjov. Gud, hvor er hun interessant. Gud, hvor er det ærgerligt, at vi kom skævt af hinanden allerede fra start. Jeg kan ikke bruge og hvis du fortsætter den stil, som du kører lige nu, det er den, hvor du ikke gider at lytte på andre, og det er den, som du kørte i starten. Altså, hvis du tror, at den stil, du kører lige nu, gør noget godt for dig og for fællesskabet, og for sådan folk ser på dig, og du ser på folk, så er du naiv. Den gør ikke noget godt. Big Brother har kaldt til samling i sofaen. Nå, Biggie, what does it all mean? Det er nok ikke så svært lidt nu med den her år. Det er det, Bjørn.
Det kan jo være, at I to skal tage en beslutning eller sådan noget. Det kan også være. Må jeg have fået dem der af en eller anden årsag? Det er bare for, at I skal se lækre ud resten af dagen. Altså. Hvor vi skal blive lagt mærke til hele dagen. Dette er Big Brother. Der er kun 2 personer i huset, der ikke har fredet sig selv, eller allerede er nomineret. Derfor skal ugens sidste nominerede findes blandt enten Bjørn eller Dennis. I dag vil demokratiet sejre, og flertallet vil bestemme, hvem den sidste nominerede er. Derfor skal alle tage stilling til, om de vil nominere Bjørn, eller om de vil nominere Dennis. For helvede, hvor irriterende. Hvis jeg bare havde været forrest i køen. Easy peasy for she's in my easy. Da Tariq og jeg skulle fighte om at få det der skide dokument, så havde det ikke været mig, der havde siddet der. Det er pisseirriterende, og det er udelukkende min egen skyld. Bjørn og Dennis, I skal hver holde en forsvarstale nu. Efter talerne går nomineringen i gang. Nå. Jamen, jeg synes, folk skal stemme, som de føler. Jeg føler både mig og Bjørn er rigtig værdige til at være her begge to, og jeg har rigtig svært ved at skulle stå og sige, at folk bare skal stemme på mig, fordi jeg synes, folk skal tænke med deres hjerte for en gang, altså virkelig for den her gang. Jeg er rigtig glad for en eller anden måde for, at det er demokratisk, fordi det er lidt den måde, jeg føler er mere respektabel for alle at ligesom blive smidt ud på, at alle har noget at sige. Så jeg synes bare, at folk de skal vurdere det selv. Jeg har ikke lyst til at påvirke folk til at stemme på mig. Det er noget, de selv skal have lyst til, hvis det er. For jeg synes begge to, vi har fortjent at være her. Det her spil, det er ved at nå hen til et punkt, hvor det går hen og bliver rigtig, rigtig taktisk. Så for en god sidste gang i hvert fald, så synes jeg godt, at folk de kan stemme med hjertet. Jamen, langt den ad vejen, så er jeg faktisk fuldstændig enig med dig, Dennis. Jeg ved godt, at der er ikke noget, som jeg kan sige her, som vil få jer til at føle anderledes, end jeg allerede gør i jeres hjerter. Og jeg synes sådan set også bare, at I skal følge det, som I føler er det rigtige. Jeg har bare prøvet at spille spillet, som jeg vil gøre som person. Være optimistisk og ligesom være der for alle. Og jeg tror, at I alle sammen på hver jeres måde måske kan sige, at jeg på et tidspunkt har trukket jer til side og sagt, hvordan har du, hvordan går det, er der noget galt. Og jeg tror bare, at i sidste ende, så kan et kram bare være med til at løsne en persons dag på mange måder. Og det er sådan, jeg har forsøgt at opføre mig herinde, bare være glad og få folk med på vognen. Men altså, vi kan jo ikke gøre andet end det, vi har gjort. Nej. Så følg jeres hjerter. Ja. Jeg er rigtig meget i tvivl om... Jeg føler, at jeg har større chance for at blive, når folk skal stemme med hjertet, i stedet for taktisk. Jeg ved ikke, hvad der går igennem de folks hoveder, der sidder derude. Selvfølgelig har jeg snakket rigtig meget med en del af dem, men vi kan ikke snakke taktik herinde. Så vi ved ikke, hvordan folk de stemmer. Folk kan sidde og sige det ene ting til mig, og så sige noget andet herinde. Så jeg føler mig absolut ikke sikker. Og det er jeg sikker på, at Bjørn heller ikke gør. Det var en god tale. Tak. Og jeg føler på nøjagtig samme måde. Altså, jeg føler også, at du er meget, meget værdig til at være her. Det gør jeg også. Lige over. Det er begge to. Det tror vi alle sammen tænker. Dette er Big Brother. Dennis, gå til skriftestolen. Jeg sætter min stemme på Bjørn. Og det er ikke, fordi jeg ser Bjørn ude. Det er simpelthen fordi, at nu har vi fået muligheden for at gøre det demokratisk. Og det... Jeg vil ikke stemme på mig selv, så jeg stemmer på Bjørn. Camilla, gå til skriftestolen. Yes. Jamen, jeg synes, at man ikke ved, hvor man har vedkommende henne. Det er 2 personer, jeg har lært at kende, og jeg har lært at holde af, så det er svært. I dag, der stemmer jeg med hjertet. Jeg tror, taktisk set vil det være smartere for mig at stemme anderledes, end jeg gør. Men ja, jeg stemmer med hjertet.
Jeg vælger at gå imod deres forsvarstaler. Og ikke lytte til mit hjerte, men lytte til mit hoved. Så jeg vælger at stemme taktisk. Jeg stemmer selvfølgelig for at nominere Dennis. Det er klart. Det er mellem mig og ham. Homo mod homo. May the best one win. Dette er Big Brother. De nominerede er... Lene. Send en sms til 12.20 med teksten LEN, hvis du vil redde Lene. Camilla. Vil du redde Camilla, så send CAM til 12.20. Bjørn. Hvis det er Bjørn, du vil redde, skal du sende BJO til 12.20. Jeg sidder selvfølgelig med en underlig følelse. Det er ikke sjovt at blive nomineret, men det er da ikke noget, som jeg ikke havde set komme, vil jeg sige. Jeg vidste godt, at med de nominerede indtil nu, så var det mig, der var næste trin. Men det føles næsten som en ære at være nået så langt uden overhovedet at blive nomineret. Ja. Jeg har det rigtig skidt med, hvis jeg kommer til at sige farvel til Bjørn på torsdag. Så vi må krydse fingre, så godt vi kan. Det er fucking mærkeligt at sidde 4 mennesker herinde. Ja. Ja. Det skal jeg bare lægge. Sådan er livet. Sådan er livet. Efter nomineringen, der bliver der løsnet op for nogle spændinger, der har været specielt efter i går, hvor det har stået klart, at det har været jeg og Dennis, som skulle op mod hinanden for de andre. Ej, hvor ser det godt ud. Guldpakken sikrede beboerne sig i går, og nu ankommer den endelig. Ja, så det er 6 flasker. Hvis det her er det sidste døgn, jeg har inde i huset, så skal det være et af de bedste døgn. Ja. Sådan har jeg det. Det er sådan, man skal se på det. En skål for guldpakken. Skål for guldpakken. Og de 3 nominerede. Ja. Skål for guldpakken, ja. Og de 3 nominerede. Den gode stemning afløses af noget mere alvorligt. For Big Brother har kaldt til en demokratisk debat. Beboerne skal stille sig ved det svar, de føler er rigtigt. Tariq skal som husets leder være ordstyrer. Og Camillas mening er den fællesskabet har vægtet lavest. Så der er ingen grund til, at hun er en del af debatten. Ej, det var da skrækkeligt. Jeg elsker ellers sådan noget der. Jeg synes, det er meget, meget surt, at jeg ikke får noget taletid. Også fordi jeg er blevet nomineret og skal til nominering i morgen, så selvfølgelig så ville jeg da gerne have været med i debatten. Jeg ville meget hellere have haft politistaten hele ugen, men end det her lort. Og du? Er der meget fløjt i luften mellem Silas og Camilla? Tror du, at Silas og Camilla er lidt lune på hinanden? Ja eller ja? Eller du skal jo svare ærligt. Ja eller nej? Du skal svare ærligt. Det skal vi nok. Tror jeg det er helt ærligt? Det tror vi. Helt ærligt. Helt ærligt. Helt ærligt. Du skal sgu da ikke kysse mig, du sindssygt. Camilla, lad nu være med at kysse på mig hele tiden, og alle de der små ting. Camilla, der skal have godnatkrammer hver aften, og I kan ikke helt finde ud af, skal vi ligge i din seng, eller skal vi ligge i min seng, eller skal vi putte, Det er deres måde at ligesom drille hinanden på. Jeg kan rigtig godt lide Camilla som person og som ven. Og Camilla føler jeg inde i det her hus er på en eller anden måde mit frirum, når jeg gerne vil slå hovedet på standby. Jeg tænker rigtig meget over spillet, og jeg kan altid gå hen og fjolle med Camilla på venskabelig plan. Der var meget ballade under politistaten i søndags. Synes du, at David og Dennis havde fortjent den behandling, de fik? Ja eller nej? Hvad beboerne svarer på de svære moralske spørgsmål, det hører vi om lidt. Men allerede nu, der kan du være med til at bestemme, hvem der skal blive og hvem der skal hjem i aften. De nominerede, det er altså Lene,
Bjørn og Camilla. Og for at støtte en af dem, der skal du sende din sms til 1220. For at redde Lene, der skal du skrive LEN. For at hjælpe Bjørn, der skal du skrive BJO. Og for at sende Camilla tilbage i huset, der skal du skrive CAM. Resultatet det får du om lidt, hvor vi også skal møde ugens 2 udsmittede deltagere, David og Ronny. Mit hjerte kalder på dig. Mit hjerte kalder på dig. Der var meget ballade under politistaten i søndags. Synes du, at David og Dennis havde fortjent den behandling, de fik? Ja? Eller nej? Men Dennis, du er en sindssygt dårlig ven. Jeg håber virkelig, du har en grim smag i munden. For jeg synes, du har været så modbydelig hele dagen. Kan du huske, Dennis? Kan du huske, noget med sådan er det. Jeg synes, du har været så modbydelig hele dagen. Til en vis grad, så synes jeg, at behandlingen var okay. At folk blev sure og alle de her ting. Jeg synes, det gik ind og blev rigtig, rigtig personligt imod mig. Og det synes jeg ikke var i orden. Altså jeg siger, når man tænker på, at man ikke vidste, at det var en mission, de havde, så synes jeg også til en vis grad, at det var i orden, den behandling, de fik. For jeg synes også selv, at I blev meget personlige, og jeg synes, I trådte rigtig mange år til andre. Folk vidste ikke, hvorfor I gjorde det. Jeg synes ikke, det var svært at regne ud, at det var en del af spillet. Det er en rolle, de har fået, når man opfører sig så markant anderledes, end man er normalt som person. Reagerede Lene for kraftigt over at miste sin makeup? Ja? Eller nej? Ja. Det her, det føler jeg bare pisse mig op og ned af ryggen, og det gider jeg ikke at finde mig i. Jeg har en lidt underlig ved det. Jeg ved godt, at jeg synes selv, jeg overreagerede, og jeg er rigtig, rigtig ked af den måde, jeg reagerede. Og lige nu vil jeg ønske, at jeg ikke havde reageret, som jeg gjorde, fordi at jeg føler rigtig, rigtig meget skyld for den måde, det endte på, og det gør jeg stadigvæk. Jeg synes, at Lene, hun overreagerer, ja. For de fleste af os andre, tror jeg, som står her, det er make-up'en det mindste den person, du er. Og at den bliver fjernet, det gør dig ikke til en mindre person, en mindre smuk person, en mindre dejlig person. Hvor er det godt sagt. Big Brother er et spil om 500.000. Er I villige til at dolke jeres bedste ven i ryggen for at vinde Big Brother? Jeres bedste ven i ryggen. Dolke jeres bedste ven i ryggen. For at vinde den halve. For at vinde den 500.000 og vinde Big Brother. Det var godt. Ellers skulle jeg skifte seng lynhurtigt, mand. Det kæft. Big Brother er et spil. På et eller andet tidspunkt, der vil man skulle dolke sine venner i ryggen. Og det er lige meget, hvor man står i spillet. Men når det spidser til i slutningen, så er det i sidste ende et spil om den 500.000. Og det er det, jeg er her for. Jeg er glad for at kunne sige, at jeg har fået rigtig mange gode venner med på vejen. Men det tror jeg også, jeg vil have, selvom jeg skyder en af dem til side i spillet. Jeg tror ikke, at folk er i tvivl om, at jeg vil ikke vælge Tariq fra hende. Det vil jeg ikke. Jeg har nogle stykker tilbage, jeg ser som venner af det her program, og Tariq er den ene. Vil du stikke Tanja? 500.000. Hvis det er min bedste ven, så vil jeg hellere give ham min sko og gå på glasgård i stedet for. Der er folk, der lyver sig selv og hinanden direkte op i ansigtet i den her debat. Det kan jeg ikke tage mig af. Jeg vil sige, der er umiddelbart, at der kun én, jeg virkelig ikke ser vinde det her. Okay, den ved vi godt, hvem er. Jeg har det stadigvæk sådan, så længe jeg kommer ud og kan se mig selv i øjnene. Det er det vigtigste for mig. Lige præcis. Pengene, ja. Jeg kunne da godt bruge pengene, ingen tvivl. Men det er mere titlen på en eller anden måde, at jeg ligesom har klaret det her så godt og har kæmpet mig så hele vejen igennem, uden at jeg har gjort noget, hvor jeg føler, at jeg ikke kan se mig selv i øjnene. Jeg synes, det bliver rigtig spændende, hvis jeg kommer tilbage, at se, hvor mange der rent faktisk holder det her utaktiske, venskabelige ting, som de har givet udtryk for i debatten. Og hvis det kommer til at ske, så skal jeg nok call out the liars. Lige præcis. Altså dybest set, så har jeg det sådan, at hvis jeg ryger ud i morgen, ja, jeg vil være brandærgerlig over, at jeg ikke slogs med Tariq over det der fucking stykke papir der, ikke? Men dybest set, så er det seerne, der vælger vinderen. Ja. Det var også det, jeg ville sige. Og hvis jeg ryger ud i morgen, så havde jeg ikke været den vinder lige meget hvad. Nej. Det havde seerne bestemmer det hele. Ja, det er jeg seere, der bestemmer. Og lige nu, der kan I bestemme, hvem der i aften skal forlade Big Brother-huset. Skal det være Lene, Bjørn eller Camilla? Afstemningen, den er i gang. Men i denne uge, der har vi allerede sagt farvel til 2 af husets beboere. Big Brother smed David og Ronny ud, fordi de ikke kunne holde temperamenterne i ro.
Og inden vi finder ud af, hvem der skal forlade huset, så skal vi altså lige høre, hvad det var, der gik galt. Tag godt imod den ene af ugens uheldige hovedpersoner. Her kommer David. Hej David. Normalt, David, der er det jo seerne, der bestemmer, når en deltager skal forlade Big Brother-huset. Man må sige, at du tog jo lidt sagen i egen hånd. Hvad var det, der gik galt? Jamen, vi var meget presset, mig og Ronny. Og så, ja, jeg ved sgu ikke rigtigt. Altså, jeg følte bare, at de kørte på Dennis. Og så blev jeg rigtig ked af det, og så jeg kunne ikke stoppe Ronny i at råbe. Og ja, så slukkede den op på den øverste. Nu har dig og Ronny jo været venner helt fra starten af. Hvordan kunne han få dig sådan op i det røde felt? Jeg tror ikke, det var Ronny. Det havde været lige meget, hvem der råbte sådan der af Dennis. Så tror jeg havde rådet op i det røde. Jeg tænkte slet ikke på, at det var Ronny. Først bagefter, så blev jeg ked af det, og så skulle jeg lige se, om der var mælk i køleskabet og sådan noget. Men der var i hvert fald mange, tror jeg, der blev ret forskrækket over dit temperamentsudbrud. Gjorde du også selv det? Ja, jeg blev rigtig ked af det bagefter. Og så blev jeg jo hidsig derinde i slusen, og bagefter vidste jeg, altså, så blev jeg endnu mere ked af det. Der var ikke nogen grund til at ødelægge de ting derinde. Nej, hvorfor gjorde du egentlig det? Jeg var så hidsig. Det skulle bare ud. Der var så mange frustrationer for de sidste måneds tid, der bare skulle ud, tror jeg. Ja, og så var det sådan, det skete. Du var jo en af favoritterne til at vinde. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Har du tænkt over, at den her losing her, den faktisk måske har kostet dig 500.000 kroner? Det har jeg tænkt over mange gange. Men jeg vil sige, selvom jeg har tænkt over det, så har jeg også tænkt, at det kunne også koste en kammerat losingen. Men altså jo, jeg har tænkt over de 500.000. Det har været dejligt med dem. Ja. I har jo ikke set hinanden siden den her episode her. Men det får I lov til nu. Nu kommer han her. Velkommen til Ronny. Og velkommen til dig, Ronny. Og lige før der var din kys der. Ja, venskabet, det består næsten, kunne man næsten se der. Det. Men hvordan har du haft det, efter I to røg ud? Jeg har haft det rigtig stramt. Der var meget tomt, vil jeg sige. Man kommer virkelig til at tænke over på, altså, hvad man har gjort, i stedet for bare, at vi har taget sammen og taget fat i hinanden, og så sagt til Gårdsliven for at snakke om det her. Nu sidder vi her. Vi begge to har vel, altså udadtil, som jeg kan se, været ready til at være i finalen. Og gå og lave om i dag og komme tilbage i huset, så havde jeg også sagt, at vandt jeg, så fik David halvdelen af det, jeg vandt. Det var så ikke jeg synes, det er ærgerligt. Han er en helt klart en sikker vinder derinde, hvis han har været der. 100%. Men dengang det skete, Ronny, vidste du så godt, at du var i gang med at presse David ud over kanten? En gang til. Dengang, at episoden her skete her, var du så klar over, at du var ved at skubbe ham et sted hen, hvor han ikke skulle hen? Jeg var ikke klar over, altså det med gruppe i hinanden, men at, jeg vidste godt, at David havde været, altså, skal vi sige, frustreret de sidste par uger, der har han haft mig, der ser til. Nu er det sådan set ikke de steder David, at det var Dennis, jeg ville have fat i, for jeg synes, det var Dennis, der gjorde fejlen der. Men David tager en forsvar, det ville jeg også gjort, hvis jeg var David, og jeg gik fuld respekt for det. Men igen, jeg kunne sige, at vi skulle bare lige have hamret i bordet, og så bare gå uden for at trække mig fast, og så snakket. Det er jo mig der, det er godt. Selvfølgelig. Så. Men altså, selvom I jo røg ud på en meget træls måde, så har det jo også været en festlighed for jer inde i huset. Det har vi i hvert fald kunne se. Og jeg har glædet mig til at vise jer, hvordan det har set ud. I må gerne tage med her. What's the difference between me and you? Party på Vincent! Ronny kan ikke være dirty talker, for der er ikke nogen, der forstår, hvad han siger. Han er dirty mumbler. Jeg vil gerne have lidt patter og ryg i. Barnet snart dum, så ved vi det. I får sgu ikke for helvede! Vi har en enkelt, som godt kunne trænge til en melbombe. Det ser sgu godt ud nu. Jeg er ikke så god til at være på kamera. Eller sådan noget stille noget der. Ind i sæk med dig, ind i sæk. Din far var jo i bøsseplade og sådan noget, og så skal man forklare det hver gang. Det er fedt, det her. Det er sgu forordnet, det her. Min kammerat, I lover mig, det aldrig kommer frem. Det er ikke homo. Det er ikke homo. Jeg har bare prøvet at tage det med et smil. Du skal ikke til at lave land i køkken. Og det kræver en times opvask bagefter. Så godt, Ronny!
På trods af det hele, så er det rigtig, rigtig godt at se, at det i hvert fald ikke er gået ud over jeres venskab. Det tror jeg, vi alle sammen kan se. Det har været rigtig skønt at følge jer, og kan I nu opføre ordentligt? Det kan vi nok. Giv dem lige en stor hånd. Nu gælder det de 3 beboere, der alle stadig har en chance for at blive i Big Brother-huset. Tag rigtig godt imod denne uges nominerede Lene. Camilla. Og Bjørn. Velkommen til jer 3. Lene, du er jo nomineret af Silas, som på den måde fik reddet sig selv. Ja. Og Camilla, det samme det gjorde Tariq jo ved dig. Og til sidst, så blev du, Bjørn, nomineret af de andre. 2 af jer kan lidt senere i aften gå tilbage til huset, men for en af jer, der slutter Big Brother altså meget snart. Afstemningen er allerede i fuld gang, men det er slet ikke for sent at afgive sin stemme. For om lidt, der er den første af de nominerede tilbage til de andre beboere i huset. Og det er selvfølgelig den, som på det tidspunkt har fået flest seerstemmer. Bagefter, der fortsætter afstemningen mellem de 2, der står tilbage, så det er altså helt op til dig, hvem der skal blive og hvem der skal hjem. For at stemme på den, som du helst vil redde og sende tilbage i huset, der skal du altså sende en sms til nummer 1220. Vil du stemme på Lene, så skal du skrive LEN. Vil du redde Bjørn, skal du skrive BJO. Og vil du hjælpe Camilla, så skal du skrive CAM til 1220. Men der er jo altså ikke noget, der er afgjort endnu, fordi I skal selvfølgelig have en chance for at fortælle serien, hvorfor de skal stemme på jer. Lene, du blev nomineret af Silas, fordi han mener, at du var skyld i alt den her ballade mellem David og Ronny. Er du enig i det? Ja, det er jeg. Rigtig Hvordan? Synes du, din nominering den er retfærdig? Jeg synes ikke, den er retfærdig, fordi det er en, der har taget den beslutning. Jeg vil gerne nominere sig hele huset. Men ellers jeg kan godt forstå Silas' grunde til, at han vælger at nominere mig. Så det er som sådan fair nok. Hvad ville du have gjort anderledes, hvis du kunne lave noget ondt? Der er mange ting, jeg vil gøre anderledes. Der er 1000 ting, jeg vil have gjort anderledes. Både de ting, jeg sagde, og de måder, jeg reagerede på. Men det er ikke noget, jeg kan ændre på, og jeg er, som jeg er. Hvad med alt det her med make-up'en her? Jamen altså, jeg ville da ønske, at jeg kunne bare syge op i røven med den make-up, men altså, det er jo også en del af mig, en del af min personlighed. Så altså, det er hvad det er. Har du været god nok til at vise de andre, både seerne og de andre beboere, hvem du er? Jamen altså, jeg har jo fået åbnet op for slusen rigtig, rigtig meget her de sidste par dage. Så der har jeg i hvert fald fået vist en mere følsom Lene. Jeg har været Lene hele vejen igennem. Men jeg er rigtig glad for, at jeg også har fået vist den side af mig, der godt kan finde noget at græde og sige de ting, jeg er ked af. Nu skal du sige lidt mere, fordi du får nu 20 sekunder til at overbevise seerne om, at du skal tilbage i huset. Værsgo. Ja. Jamen, I skal stemme på mig af alle de samme grunde, som sidste gang, jeg stod herude. Fordi jeg vil det her 120%. Der er ikke en celle i min krop, der vil ud af det her hus. Jeg har for alle oplevelserne og alle op- og nedturene. Jeg vil ind og kæmpe mig hele vejen igennem alle udfordringerne. Der er meget mere alene tilbage i den her lille godtepose. Jeg er en skør person. Jeg er en person, der overrasker. Jeg har Boom Bitch. Jeg har Dopina. Til alle. Jeg har hele Ja, og hvis du vil stemme Lene tilbage i huset, så skal du altså sende LEN til 1220. Bjørn, du står her for første gang nu. Hvordan har du kunne undgå at blive nomineret indtil nu? Jamen, det kan vel godt betale sig at være en venskabelig person, en social person, og en, som der ikke har så mange fjender, går ud fra. Jeg er glad for, at min personlighed bare er indrettet sådan. Ja. Er det personlighed, eller er der også taktik med i spillet? Det er personlighed. At det taktisk er en fordel, det kan jeg kun være glad for, men jeg er bare en glad og en omfavnende person, tror jeg. Er der noget her fra de sidste par dage, som du ville have gjort anderledes, hvis du kunne?
Jeg ville gerne have taget skæbnen i min egen hånd og få makuleret det der dokument for Tariq. Men han stod forrest i køen, og der var desværre ikke noget, jeg kunne gøre, da jeg først sad, hvor jeg sad. Der er noget, du kan gøre nu, og det er at fortælle seerne, hvorfor du skal tilbage til huset. Værsgo. Tak. Den 11. maj, der skal jeg giftes med min dejlige forlovede. Men Henrik, jeg er ked af det. Jeg kan ikke komme. Jeg har en date med Big Brother, og det er kun dig, som der kan skaffe mig tilbage i huset. Og jeg vil blive så glad for din hjælp. Tak. Hvis du vil redde Bjørn, så skal du altså sende BJO til 12:20. Camilla, det er jo efterhånden lang tid siden, at vi har set dig herude. Hvordan er det at være tilbage i buret? Jamen, det er forfærdeligt. Jeg vil hellere tilbage. Ja, det er klart. Ja. Så. Men skal det være så det dejligt at se dig, Anne? Sådan i lige måde, Camilla. Det er da også skønt, at jeg hilser på dig igen. Du er jo et positivt menneske, det ved vi jo. Men er det svært at holde den positive gejst inde i huset? Jeg vil sige, indimellem, så er det. Det er fordi, man føler sig så presset til tider. Men ellers, jeg gør alt for at være positiv, som jeg nu engang er. Ja, det er det. De andre, de har jo kåret dig som taberen inde i huset, men er du i virkeligheden en vinder? Kan du vinde Big Brother? Jeg håber, jeg kan vinde Big Brother. Det er det, der er mit mål, fordi jeg er en fighter. Ved du hvad? Nu får du dine 20 sekunder til at overbevise seerne om, at du skal tilbage i huset. Værsgo. I skal stemme på mig, fordi jeg er ikke færdig med eventyret. Jeg vil ind og have flere oplevelser, flere udfordringer. Jeg vil ind og fight for guldpakken. Og jeg er en fighter, så jeg vil gerne helt til målet. Stem på mig, I får meget sjov og ballade. Jeg elsker Big Brother 2013. Jeg vil tilbage til det fantastiske hus. Lav sjov. Ja, og hvis du vil stemme på Camilla og give hende en chance mere i Big Brother, så skal du altså sende CAM til 12:20. Og det var altså ordene fra de tre, der lige nu står midt imellem at være inde og ude af dette års Big Brother. Men afgørelsen er din, og du skal skynde dig, for om lidt der sender vi den første tilbage til huset. Send din stemme nu, og imens sms'erne de kommer ind, så skal jeg altså lige snakke med de andre beboere i huset. Hej! Tariq, du har fået Ronnys hat på. Hvad sker der? Du ser da skøn ud. Nå, men det er lidt alvorligt, det vi skal snakke om også. Fordi Silas, du makulerede jo demokratiet og nominerede Lene. Og dagen efter, der gjorde du Tariq det samme og nominerede Camilla. Det var altså 2 fuldstændig ens beslutninger, og alligevel så har Silas altså skulle høre noget mere for det. Hvad er egentlig forskellen? Hvem svarer? Den, der har lyst til at svare. Du må gerne svare. Jeg ved det ikke. Forskellen er, at jeg starter med at give bolden op og køre showet, som han vil. Og så føler nogle af os andre lidt presset til at... Men du kunne bare lade være, jo. Ja, men man kan lade være med så meget. Men altså, nu gjorde jeg det, og det... Dennis, må jeg lige høre dig? Synes du ikke også, det er det samme, de har gjort, eller hvad? Er der en forskel? Det er selvfølgelig det samme, de har gjort, men jeg har det også sådan lidt, at Silas han vælger at give bolden op, så jeg kan godt forstå, at der er andre, der går ind og føler sig presset, fordi jeg er sikker på, at os alle sammen har været presset, efter han gjorde det. Jeg havde det bare sådan, jeg havde sagt fra start, at jeg ville ikke gøre det. Så jeg tror kun, det var de andre, der var presset. Hvad siger du, Tanja? Er det ikke det, man sådan godt kan kalde dobbeltmoral, det her? Bestemt jo. Og jeg ved også godt, at jeg har været ekstremt dobbeltmoralsk lige i den her situation, og har givet Silas lidt af en skideball. Ja, du må da gerne sige undskyld til ham, hvis du vil. Mig og Silas har fået snakket ud, og også blevet enige om, at vi forstår godt hinanden. Jeg forstår godt, hvorfor Silas han tog det. Jeg blev bare lidt ked af det indeni, og så det lidt som Silas' snit til at vise sig som en holdspiller. Og så går han imod os. Det ved jeg mig ikke om. Godt, jamen før vi snakker videre med beboerne, så skal jeg altså lige sige, at afstemningen den sættes på pause nu. Men nu fik vi altså opklaret, at det var dobbeltmoral. Og Silas, du er jo hovedpersonen i meget af det her. Hvad tror du, dine chancer har været for at undgå nomineringen, hvis nu du ikke havde makuleret den her seddel?
Jeg tror, at mine chancer for, at jeg ikke var blevet nomineret, ville være rigtig små. Jeg er sikker på, at enten mig eller Camilla var blevet nomineret der om mandagen, og hvis det så ikke havde været mig, så er jeg blevet det om tirsdagen. Så. Tak til jer inde i huset. Vi kommer altså tilbage til jer lidt senere. Tak. Vi har nu et foreløbigt resultat af afstemningen, og det betyder, at vi er klar til at redde den første af de nominerede. Og jeg nævner nu navnet på den, som har fået flest stemmer, og dermed kan gå tilbage til huset og tilbage i konkurrencen om 500.000 kroner. Og den første, som seerne har valgt at redde, det er... Det er Camilla. Camilla, tillykke med det. Du må meget gerne gå tilbage til huset. Camilla er altså sikret endnu en uge i huset, men det betyder altså også, at det bliver enten Lene eller Bjørn, der i aften skal forlade Big Brother. Hvem af de to det bliver, det kan du stadig være med til at bestemme. Vi genoptager nemlig afstemningen nu. Men skynd dig og smid en sms afsted, hvis du vil redde en af de to. Hvis du vil sikre Lene, så skal du skrive LEN og sende til 1220, men hvis du derimod vil redde Bjørn, så skal du sende BJO til 1220 og gør det med det samme, fordi der er altså kun få minutter til det hele er afgjort. Lene, er du overrasket over, at det er Camilla, der ryger først tilbage i huset? Jeg er ikke overrasket over, at det er Camilla, der ryger først i huset. Det er sket så mange gange før. Hun har nogen, der virkelig støtter hende derude. Kan du komme med et godt bud på, hvorfor det er Camilla, hun ryger først tilbage? Fra mit synspunkt, nej. Men jeg kan da godt forestille mig, at folk synes, hun er underholdende derude. Jeg synes bare, at der er mange flere personer end Camilla, som giver meget mere af sig selv. Men nu står du her sammen med Bjørn. Hvordan tror du, dine chancer mod ham er? Jeg har hele tiden tænkt, at de ikke var særlig gode, for jeg synes, Bjørn han er skide fantastisk. Og hvis folk ser det samme, som jeg ser i Bjørn, så er jeg sikker på, at de også stemmer på ham. Jeg håber da også, de stemmer på mig. Hvad tænker du om det, Bjørn? Jamen, det er der store ord, som kommer fra Lene, som jeg ikke altid har sagt de allerpæneste ord om i løbet af konkurrencen. Jamen, Lene, hun er bare skøn, og hvis jeg kommer videre i huset, så er Lene helt sikkert en, som jeg vil tænke på i rigtig lang tid. Men nu er der altså ikke mere i at gøre. Afgørelsen den er helt op til seerne. Og du kan altså lige nå at stemme, for inden vi afgør det hele, så skal vi tilbage til beboerne i huset. Og derinde, der ved de altså ikke, hvem det er, der er blevet reddet og på vej tilbage. Men må ikke de finde ud af det lige om lidt. Og hej igen til jer. Hej. I aften, der skal vi jo sige farvel til en, og så vil jeg da gerne lige høre jer ad. Tanja? Ja? Hvem vil du helst have tilbage i huset, og hvorfor? Jeg vil helst have Lene og Bjørn tilbage i huset. Hvorfor? Lene er lidt min sidste veninde herinde, og jeg har knyttet mig meget til Lene i den sidste uge i hvert fald. Og Lene har fået en rigtig, rigtig stor betydning i mit hjerte. Og det samme med Bjørn. Bjørn har kommunikeret med rigtig, rigtig godt, lige fra start. Og snakker rigtig godt med Bjørn. Så det vil være mærkeligt, hvis Bjørn ikke skulle være her mere. Hvem er dig, Tarik? Er du enig der? Jeg er 100% enig. Jeg vil hellere have Lene og Teddybær. Silas, hvem håber du, der kommer ind ad døren om lidt? Jeg håber først og fremmest, at Bjørn han kommer ind ad døren. Jeg skulle ikke rigtig vide, hvad jeg skulle... Hvad? Hvorfor, tænker jeg? Fordi at, han er min bedste kammerat herinde. Han er bare mega nice. Så... Mega nice. Dennis, jeg skal også lige høre dig. Hvem vil du gerne have tilbage i huset? Jamen altså, der er 4 personer, jeg gerne vil have tilbage, og det er Død, Pine, Dommedag og Lene.
Men inden vi taler videre, så skal jeg altså lige sige, at afstemningen den slutter nu. Hvem der forlader huset i aften, det kan jeg altså ikke lige fortælle jer helt endnu. Men hvem seerne har reddet som den første, det kan I få lov til at se lige nu. Og her er hun altså. Igen, Camilla. Det er helt sjovt, når det er kun 4 øjne. Tak til beboerne i huset. Og nu gælder det altså Lene og Bjørn. I ser nu bestemt, hvem der skal forlade Big Brother. Og den, der har fået færrest stemmer, og dermed må forlade Big Brother i aften, det er... Det er Lene. Men Bjørn, det betyder altså også, at du er sikret i hvert fald en uge mere i huset. Fingerkys til din kæreste, og så må du meget gerne gå tilbage til huset. Lene, kom herud til mig. Det er okay. Lene. Du ser lidt ked ud af det. Ja. Men mascaraen, den sidder der, som den skal. Ja, men det er fordi, jeg holder gråden inde, hedder det. Men, du er ked af det? Jeg er rigtig ked af det, men jeg har haft en fornemmelse, det har jeg sagt til de andre, at det var min tur til at ryge. Så jeg var forberedt på det. Jeg håbede selvfølgelig, at min mavefornemmelse ikke holdt stik, men det gjorde den. Er du overrasket over, at det er de andre, du står op mod her? Altså i nomineringen? Jeg står op imod Bjørn. Nej, altså fordi det galt imellem Bjørn og Dennis, og jeg er så glad for Dennis, så for mig var det ikke nogen overraskelse, at han ikke blev stemt herude. 2 måneder fik du i hvert fald i Big Brother-huset. Ja. Det er meget mere, end jeg havde regnet med, så det er jeg skide stolt af. Jeg har glædet mig til at vise dig, hvordan det så ud. Og jeg synes, du skal kigge med lige her. Ja, for fanden. Jeg hedder Lene Poulsen, og jeg er 22 år. Da jeg var lille, så ville jeg gerne lave en omvendt Michael Jackson, altså få sprøjtet ind, så jeg blev sort. Jeg har altid gerne være mere. We say you shut the fuck up, man. Afrikaner. Der skal man Sagde Martin. Der er der nogle af de andre, der sådan er mere min type. We're cool. We're cool. Jeg har aldrig fået at vide, jeg er mest intelligent. Dennis, jeg har lavet din lortehat. Tillykke med fødselsdagen. Du er velkommen til at gå i spillet. Ja. Er du vågen? Er du vågen, Lena? Nej! Jamen, jeg synes faktisk, det er et rigtig godt billede. Han er klar på at få et stykke med Lene, det er jeg ikke i tvivl om. Jeg er ikke nogen sådan lille nikkedukke. Det er en velfortjent klapsalve, du får her. Ja. Hvordan er det at se det her? Det er sindssygt at se sig selv på den måde. Jeg er meget pænere på fjernsyn, jeg regner med. Det er da godt oplevelse. Det er et plus. Hvad var den største oplevelse? Det er svært at vælge. Jeg tror, at den største udfordring, det var at være siden i pige, fordi det er noget, der strider så meget imod alle mine holdninger altid. Og at få en positiv oplevelse ud af det. Ja, lige præcis. Og jeg fik en positiv oplevelse ud af det, så det er nok noget af det største, tror jeg. Men det her, det blev altså ikke sit for dig, men jeg skal da lige høre. Hvem synes du, der fortjener at vinde Big Brother? Jamen, nu her den sidste uge er kommet meget tættere på de andre. Tanja, Tarik og Dennis, det er mine favoritter derinde, og jeg håber kraftedeme, der er en af dem, der sparker røv og vinder. Tusind tak for din tid inde i huset. Det har været rigtig sjovt at følge dig. Nu vil jeg lade dig komme ned til venner og familie. Tusind tak. Ja, det er nu altså Lene, der er ude af Big Brother 2013. Men allerede i morgen tidlig, der kan du høre mere til hende.
når hun er gæst i Vågn Op på The Voice. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I var med her. Lige nu, der kan du overtå syren til beboernes reaktioner, når Bjørn kommer tilbage i huset. Og glæder dig til næste uge, hvor der er superhelte uge i huset. Og må ikke også, at der sniger sig en enkelt super skurk med i lejen. Big Brother er tilbage her på Kanal 5 i morgen kl. 21. Tak for nu.